Godt. Jeres opgave det er, at I skal lave en fotoreportage, og overskriften på den fotoreportage hedder Formiddag på Kongebakken. I skal lave minimum 4 billeder, som skildrer og beskriver tirsdag formiddag på Kongebakken. Tænk grundigt over, hvordan I vil gribe opgaven an. Hvad er det for nogle særlige situationer, I gerne vil have fat i? Hvilke stemninger skal I ramme ind i jeres fotos? Overvej gerne, om I vil arbejde med forskellige virkemidler. Det kunne være, at I eksempelvis ville have noget, der var i fugleperspektiv, eller måske noget i frøperspektiv. Det kunne også godt være, at I ville fange nogle særlige stemninger, eller gå enormt tæt på folk, for at få nogle særlige detaljer og ansigtsudtryk med. Så inden I går i gang med opgaven, så gør nogle overvejelser. I arbejder selvstændigt, og de billeder, I tager, altså minimum 4, dem kan I jo eventuelt vælge at uploade på et socialt medie, eksempelvis Twitter. I kan også lægge dem på Instagram og linke direkte fra Instagram på Twitter, så de er nemmere at gå til, og vi hurtigt kan komme til at se dem.